Dejligt at se, at der er så mange, der, der er mødt op her i aften for at, for at høre noget om, øh, om øh, vores forskning. Jeg har jo også fået eliteforskerprisen, og det er jeg utrolig glad og, og stolt af. Øhm, en, en rigtig dejlig anerkendelse at få, og noget man kan, øh, man kan tænke på, når man sidder næste gang en sen nattetime med en øh, forskningsansøgning eller en artikel. Øhm, så kan man lige tænke på den der eliteforskerpris, og, øh, og så tager man lige en halv time mere. Øhm, jeg skal tale om atomart tynde materialer, så nu øh, ryster vi lige hovedet lidt øh, oven på det internationale diplomati og starter. Øh, og vi skal tavlen rent, fordi det her er noget helt andet. Øhm, atomart tynde materialer, det er som, øh, som, som titlen øh, antyder, det handler om materialer, der er meget, meget tynde. Og de er så tynde, at altså, det, er lidt, det er fuldstændig umuligt faktisk at, at fatte, hvor tynde de her materialer er også for mig. Jeg er teoretiker, så jeg laver ikke de her materialer i laboratoriet i virkeligheden. Jeg regner på dem. Det vil jeg også komme til øh, senere i foredraget. Men hvis man tager en millimeter, det er cirka øh, tværsnittet af et, af et hår. Øh, lidt mere end det. Og man så deler det en million gange. Så har man den tykkelse, som de her materialer har. Så det er jo helt øh, mystisk at, at tænke på at man kan have materialer, der er så tynde, uden at de går i stykker. Men det kan man. dem kan man lave, man kan studere dem, man kan endda stable dem oven på hinanden og bygge nye øh, strukturer af dem, øh, ligesom man, man bygger med Lego-klodser. Øh, så det vil, jeg, øh, det vil jeg prøve at indvige lidt i den, i den her verden, som altså foregår helt nede øh, på det atomare plan. Og jeg vil starte med et materiale, der hedder grafen, øh, og det er... Et netværk, som I kan se her, er kulstofatomer, der sidder i sådan et hexagonalt gitter. Og det er et materiale, der blev lavet for første gang i 2004, og som udløste en Nobelpris i fysik i 2010. Og det gjorde det, fordi det her materiale er et helt fantastisk materiale. Det er den bedste elektriske leder, vi kender. Det er det stærkeste materiale, der findes, hvis man normerer selvfølgelig med tykkelsen. Det er en helt fantastisk øh, varmeleder. Det er næsten transparent. Det absorberer 2% af sollyset. Så det er ikke fuldstændig gennemsigtigt, men tæt på. Og samtidig er det elektrisk ledende. Det er en, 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 en sjov kombination. Øh, det vejer næsten ingenting, og så er det ekstremt fleksibelt. Man kan strække det op til 20%, uden det går i stykker. Og så har det noget helt unikt øh, fysik, som jeg ikke vil komme nærmere ind på i dag, fordi det... Øh, det kræver en del kvantefysik, for at man rigtig kan værdsætte, hvad det handler om. Men det var det her, der ligesom lå til grund for, at Nobelprisen blev givet for opdagelsen af det her materiale i 2004. Så her vil jeg lige prøve meget kort at skitsere historien inden for todimensionelle materialer. Så jeg har sat nogle highlights på den her tidslinje, og den starter jo så 2004, da grafen blev fremstillet for første gang, det er ligesom år 0 for forskning inden for todimensionelle materialer. Så der startede det, og som sagt så øh, gik Nobelprisen i fysik til øh, de to øh, russiske forskere, som er bosiddende øh, i England, i Manchester, som, som øh, syntetiserede grafen og målte på det, og det var i 2010. Samme år var der et andet todimensionelt materiale, og det er altså et andet materiale, som nu ikke består af kulstof, men andre atomer stadigvæk danner øh, et gitter som er nogle få atomer tygt. Øhm, Molybden disulfid i det her tilfælde blev, blev lavet som et enkelt lag, og det havde nogle andre elektroniske karaktertræk end grafen. Det vil jeg også komme tilbage til. Øh, året efter var der forskere, der så tog sådan et enkelt lag af det her MOS2-materiale og lavede en elektronisk komponent, der hedder en transistor. Det er den grundlæggende øh, elektroniske komponent i alt digital elektronik. De lavede en transistor ud af det her materiale. Så det er jo ligesom, I kender øh, måske til Moores lov, som siger, at antallet af transistorer, man kan have på en kvadratcentimeter, fordobles hver andet år. Så øh, elektronikindustrien prøver jo hele tiden på at gøre elektroniske komponenter mindre og mindre og mindre. Det er derfor, vi har smartphones i dag, vi kan have i lommen, og som stadigvæk, vi kan have film og billeder og alt muligt liggende på dem. Det er jo en konsekvens af, at elektronikken bliver mindre og mindre. Her har vi den ultimative grænse for, hvor småt sådan noget kan blive. Det er et atom, eller nogle få atomer tygt. Øhm, det der er sådan en af de her unikke øh, fysikmæssige pointer, som jeg tror, jeg vil hoppe lidt og elegant over i dag. Øh, I 2013, der var og også fra en af Nobelpristagerne her, André Geim, han foreslog, at man kunne måske tage sådan nogle forskellige todimensionelle materialer. På det her tidspunkt er der ikke kun grafen og MOS2, men faktisk øh, 10, 20 forskellige todimensionelle materialer der er blevet opdaget, dem kunne man måske tage og stable oven på hinanden og lave nye materialer med sjove egenskaber. Øh, og det blev øh, samme overvist, at det kan faktisk lade sig gøre, øh, så man kan på den måde designe nye materialer ved at vælge de helt rigtige kombinationer af todimensionelle materialer på den måde skræddersy materialer til at have specifikke egenskaber. Øh, et, et, øh, et ret interessant andet todimensionelt materiale, jeg kan se, det, det, det er lavdelte materialer. De ligger de her todimensionelle materialer i lag, og dem kan man altså skrælle af. Øhm, så der var et nyt materiale her, der hedder fosforin. Det er fosforatomer, der ligger i et, i et todimensionelt lag. Øhm, og det er interessant, fordi det er rigtig, rigtig godt til at absorbere sollys. Og så begyndte man jo straks at tænke, kunne man lave solceller ud af det her? Og det er også blevet demonstreret i laboratoriet. Problemet med det her materiale er, at det er ekstremt reaktivt. Det reagerer med ilt lynhurtigt. Så derfor er det ikke så praktisk anvendeligt. Man skal finde på noget, som man ligesom kan isolere det fra, fra ilt. I 2015 blev der lavet den første lysimiterende diode, som bestod af, af, af den her type materiale, hvor man havde noget grafen og andre todimensionelle materialer. Og når man så sætter en spænding på det, så sender det lys ud. Det er jo princippet i en lysemitterende diode. Den har man altså også fået skaleret ned på den atomare skala i dag. Øhm, I 2017 fandt man det, et, det første todimensionelle materiale, der var magnetisk. Der var ellers et, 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 et teorem, der sagde, at man kan ikke have have rækkende orden øhm, i to dimensioner. Langtrækkende orden betyder, at, at man kan have noget i det her område af rummet, som er det samme som i et andet område af rummet. Og magnetisme er den af den type. Så det var en stor overraskelse i 2017, at der fandtes magnetiske todimensionelle materialer. Men nu har vi altså også den type øh, materialer i, i den her klasse øh, af todimensionelle materialer. Så spørgsmålet om, hvor mange todimensionelle materialer kender vi egentlig, er der derude i naturen, men vi har bare ikke fundet dem endnu, det blev delvis besvaret i 2017 øh, af nogle forskere fra EPFL, øh, der fandt frem til, at der er omkring 1.000 materialer. Uh, som er lavdelte, ligesom det her materiale heroppe, uh, og ligesom grafit for øvrigt også er. Grafit er jo uh, det, der sidder uh, i en blyant, det vi bruger, når vi skriver med en blyant. Det er i virkeligheden grafenlag, der bliver skraldet af, når vi, når vi skriver med en blyant. Og den type materialer, der er lavdelte, og hvor lagene sidder så løst sammen, at vi kan pille dem af, dem er der altså ca. 1000 af derude. Så der er masser at tage fat på i det her felt. Der er masser af to materialer, der bare venter på, at vi tager fat i dem og undersøger deres, deres egenskaber. Så det var sådan uh, lidt hurtigt en gennemgang af, af historikken, I kan se. Det er en relativt kort uh, tidsperiode det her, lidt mere end 10 år, og der er sket en masse øhm, gennembrud allerede inden for, det her, inden for det her område. Sådan i de næste 20 minutters tid, der vil jeg zoome lidt ind på, på nogle af de her emner, og prøve at folde det lidt ud for jer. Øhm, og og øhm, det er jo teoretisk, det er øhm, fysik, kvantefysik. Det er det, der jeg arbejder med, det er det, jeg synes er, er interessant, og jeg øhm, håber, jeg vil være i stand til at give jer lidt af min egen entusiasme, og prøve at forstå, hvorfor det her er ekstremt fascinerende. Øhm, men jeg tror ikke, det, er nogen, det bliver nogen helt nem opgave. Så jeg vil, jeg vil zoome ind på de her øh, områder, men det, der er... Det gennemgående tema i det, jeg vil snakke om, og det, jeg synes er, er det helt øh, allermest interessante aspekt for de todimensionelle materialer, er kontrol. Det her er en klasse af materialer, hvor vi i ekstremt høj grad kan styre deres elektroniske egenskaber ned på det atomare niveau. Så de giver nogle muligheder, som vi ikke kender, som vi ikke har med de konventionelle materialer, vi normalt arbejder med. Så vi kan styre materialerne, de elektroniske egenskaber, ved at designe materialerne smart, helt nede på atomartniveau. Øhm, her er et billede af Richard Feynman, som er en øhm, eller var, en meget berømt fysiker, amerikansk fysiker, øhm, som øhm, også fik Nobelprisen i fysik. Han fik den ikke for todimensionelle materialer, han fik den for at forklare og forene elektromagnetismen med kvantemekanikken. Så han fandt... Øhm, ligesom kvanteteorien for lys for det elektromagnetiske felt. Men han var en meget visionær mand, og allerede tilbage i 1959 holdt han en foredrag for The American Physical Society, hvor han talte om, forestil jer, hvad vi kunne, hvad vi kunne gøre, hvis vi kan styre atomerne, hvor de sidder henne i materialer. Han sagde blandt andet, What could we do with layered structures, with just the right layers? What would the properties of materials be if we could really arrange the atoms the way we wanted them? Så det var jo ekstremt visionært. Tilbage i 1959, der havde man overhovedet ikke mulighed for at... Man kunne ikke se atomer. Man vidste, at de fandtes. Man, man kunne ikke se dem. Man kunne slet ikke begynde at, at rykke rundt på dem, som man havde lyst til. Men det kan vi i dag. Og her er et mikroskopibillede af en heterostruktur bestående af øh, alternerende lag af to forskellige typer af todimensionelle materialer. Så det her er, er et materiale, der er, er øh, i planen 1 cm gange 1 cm. Det er jo en astronomisk dimension i forhold til tykkelsen af de her materialer. Det er mange, mange størrelsesordner større. Og her har man altså været i stand til at stable øh, en række forskellige materialer oven på hinanden, som I kan se her. Og tykkelsen her er, at de enkelte lag er altså bare nogle få atomer. I kan se nogle mørke striber imellem lagene. Og, og, og det er ingenting, de mørke striber. Så det, det er vakuum. Og grunden til, at der er de mørke striber, det er, fordi lagene bliver holdt sammen af nogle meget svage kræfter, som hedder van der Waals kræfter. Så det er altså ikke kemiske bindinger imellem lagene. Der er kemiske bindinger imellem atomerne i det enkelte lag. Det er derfor, de er så stærke. De sidder kemisk sammen. Men i den her retning der er de enkelte lag altså bare holdt meget svagt sammen med de her van der Waals kræfter. Og det er også grunden til, at man kan pille dem af igen. Også ja, man kan pille dem af, og man kan sætte dem sammen, som man har lyst til, fordi de er så svagt bundet øh, til hinanden. Så kan man begynde at, at, at drømme om, hvad man nu kan bruge det her til. Så lad os nu forestille os, at vi har 10 forskellige todimensionelle materialer i vores, i vores øh, værktøjskasse med materialer i. Og lad os nu forestille os at vi, at vi vil, vil bygge en struktur der indeholder 10, 10 lag. Så er der altså 10 i 10. muligheder for at kombinere 10 lag på 10 i, i, i en struktur med, med 10 lags tykkelse. Det er jo igen et astronomisk tal. Så det siger lidt om hvilke muligheder vi nu har for at bygge nye materialer med, med nye egenskaber. Øhm, sidste år kom der en ny parameter øh, ind, ind i spillet her. Og den parameter, det er den relative vinkel mellem lagene. Så nu kan man stable lagene oven på hinanden, men man kan også begynde at rotere dem i forhold til hinanden. Så der er folk, der i deres laboratorie har bygget store maskiner, som kan stable de her todimensionelle materialer oven på hinanden, og hvor man kan styre vinklen, den relative vinkel mellem lagene, til en nøjagtighed på 0,1 grad. Og her kom den store overraskelse, fordi grafen er øhm, en god elektrisk leder, men det er ikke en superleder. Det er ikke sådan, at hvis man køler den ned, så forsvinder den elektriske modstand fuldstændig. Det er jo det, der karakteriserer en superleder. Men sidste år viste sig, at hvis man tog to lag grafen og lagde dem oven på hinanden, hvis man, hvis man ikke varierer vinklen, så får man det, man ville forvente. Så får man grafen gang to. Hvis man roterer dem, så vinklen er 1,1 grad, så får man en superleder. Det kan man se herover. Det her det er det er temperaturen. Det er godt nok ved meget lave temperaturer, man skal ned på under 1 Kelvin. Men så kan I se at den elektriske modstand forsvinder fuldstændig i det her lag. Så nu kan man så lave et nyt regnestykke, hvor man siger, at hvis vi nu også kan begynde at rotere lagene i forhold til hinanden, hvor mange muligheder har man så, hvis man har 10 øh, todimensionelle materialer? Og som jeg sagde før, så er der nok 1000 øh, derude. Så der er rigtig, rigtig mulighed, mange muligheder for at lege med de her todimensionelle materialer og lave nye øh, materialer med overraskende egenskaber. Godt. Så vil jeg lige sige lidt om, hvor jeg får øh, pengene til min forskning øh, fra. Så jeg er med i et grundforskningscenter, som øh, blev etableret i 2012 og som er blevet forlænget i 2018, så nu har vi fire år mere. Det hedder Center for Nanostruktureret Grafen, (CNG) og det involverer folk fra DTU, hvor jeg selv er fra, fra Aalborg Universitet, fra Syddansk Universitet og her et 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 billede fra et af vores mange møder, vi har haft. Der er både eksperimentalister og teoretikere som mig selv, så vi vi, vi øh, taler sammen på kryds og tværs og, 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 og eksperimentalisterne prøver at lave nogle af de materialer, som vi teoretisk regner også frem til at kunne være, kunne være interessante. Og så har jeg et ERC-grant fra European Research Council, som også handler om todimensionelle materialer. Vi er ikke de eneste, der synes, todimensionelle materialer er interessante. EU gav 1 milliard euro til forskning i grafen. Et enkelt materiale. 1 milliard euro. Det kan man så overveje, om det er en god idé at kaste så mange penge efter et materiale. Um, det løber fra 2013 og frem til uh, eller fra 2013 til der skulle have stået 2023 der i 10 år og missionen er altså at bringe det her fantastiske materiale fra laboratoriet ud i industrien sådan at vi i sidste ende kan få økonomisk vækst nye uh, jobs og nye muligheder. Um, og det er altså grafen, de her penge var, var øremærket til. Hvis man kigger på, hvordan forskning i grafen har udviklet sig, så kan man bruge antallet af citationer til en af de to Nobelpristagere som indikator for det. Og der kan man se, at omkring år 2006, to år efter at, at grafen blev opdaget, der begyndte øh, antallet af citationer til den her artikel Altså at stige og nåede et niveau på omkring 20.000 om året. I kan også se, at den er fladet lidt ud, og den er begyndt at falde, så interessen for grafen er stadig høj, men den er for nedadgående. Hvis man ser på antallet af artikler, der bliver publiceret inden for todimensionelle materialer, så ikke bare grafen, men todimensionelle materialer, så er den sådan i eksponentiel voks, vækst, og, og bare inden for området fast og fysik, der er der 5.000 artikler øh, alene i sidste år inden for det her område. Så det her, det viser, at grafen var ligesom startskuddet til, øh, til et et nyt forskningsfelt ikke bare i grafen, men i todimensionelle materialer. Og grafen øh, skibet har sådan set også skiftet lidt retning og fokuserer ikke nu bare på grafen, men på alle de her mange fantastiske todimensionelle materialer der er derude. Okay, Æh, lidt omkring min egen forskning her, fordi som sagt så laver jeg teoretiske øh, beregninger Æh, og det vi gør, det er, at vi bruger computer, supercomputere til at simulere naturlovene med. Så vi laver sådan set øh, virtuelle eksperimenter, kan man sige. Vi bruger computeren til at simulere naturlovene, og det vi gør øh, specifikt, det er, at vi løser Schrödingers ligning, som er øh, ekvivalenten for Newtons anden lov, som I kender fra jeres gymnasiefysik. Det er jo den, der beskriver, hvordan objekter bevæger sig øh, under påvirkning af ydre kræfter. For i kvantemekanikken, der har vi Schrödingers ligning, som gør det samme, men for kvantepartikler. Elektroner er kvantemekaniske partikler, så for at forstå, hvordan elektroner bevæger sig i materialer, så skal vi løse Schrödingers ligning. Og der kan jo være temmelig mange elektroner i sådan nogle materialer, så det bliver nogle ret hæftige beregninger. Men det vi kan gøre, det er så at give sådan et materiale her, viser bare en enhedscelle for sådan en krystal, hvis man repeterer den i alle retninger, så bygger man krystallen op. Øhm, så det er altså en krystal, men vi kan nøjes med at fokusere på en enkelt enhedscelle. Så laver vi de her kvantemekaniske beregninger, og så kan vi beregne en lang række af egenskaber, såsom er materialet stabilt. Det er jo ret øh, essentielt. Kan det absorbere lys? I hvor, hvor, hvor høj grad kan det det? Vi forsker blandt andet i solceller. Og der det er det jo en vigtig øh, ting at vide. Hvor godt leder materialet elektroner? Øhm, hvad med overfladekemien? Hvis man laver en overflade af det her materiale, reagerer det med ilt så videre Kemiske reaktioner kan vi regne på også. Så der er en hel række af forskellige egenskaber, vi kan adressere på den her måde. Som sagt, så bruger vi supercomputer. Vi har en supercomputer på DTU, som hedder Niffelheim, fra den nordiske mytologi. Den består af lidt mere end 10.000 CPU-kerner, så det er altså 10.000 computere koblet sammen til én supercomputer. Og den har en, øh, en performance på øh, mere end 100 teraflops, som betyder noget i størrelsesordenen 10 i 15 regneoperationer per sekund, kan den udføre. Så altså et ettal med, med, med 15 nuller bagved. Så den, den, den regner lynhurtigt, og det bruger vi til det her. Men det, vi i virkeligheden gerne vil gøre, det er, at vi vil vende den her pil om. Det er det, vi kalder materialdesign. Vi vil i virkeligheden gerne starte fra nogle egenskaber, som vi ønsker... Materialet skal have, og så få computeren øh, til at fortælle os, hvad det er for et materiale, vi skal gå ned i laboratoriet og syntetisere for at få de her egenskaber. Så det kalder vi materialdesign, og det er det vi arbejder med. Øh, vi er der ikke endnu, men, men øh, det er ligesom visionen i meget af den forskning vi laver. Okay, lad mig give et eksempel på, på, på den forskning vi laver inden for todimensionelle materialer. Jeg nævnte allerede, at i 2011 øh, var der øh, forskere fra EPFL, der øh, formåede at tage et enkelt lag af det her materiale, MOS2, og så koble det til øh, metalliske elektroder her, så man kunne sende strøm igennem, og på den måde lave det, der hedder en transistor. En transistor er et elektronisk kredsløbselement, og princippet, den virker på, er, at man har en, en gate her, hvor man kan påtrykke en elektrisk spænding, og hvis den spænding er on, så har man en høj ledningsevne igennem materialet. Og hvis man fjerner spændingen herop på gaten, så har man en lav ledningsevne. Så man kan switche den her mellem at have en høj og en lav ledningsevne. Det er det grundlæggende princip. Og det man gerne vil have for at lave en god transistor, det er et materiale, der er tyndt, og som har en høj mobilitet, altså elektronerne bevæger sig nemt rundt i materialet. Og de rapporterede så, at det her er en helt fantastisk transistor. Mobiliteten er 200 i den her enhed, som I ikke skal bekymre jer om, men det er så højt. Tidligere øh, rapporter havde var kommet frem med meget meget lavere mobiliteter for det her for det her materiale. Øhm, så vi tænkte, det er øh, utrolig interessant. Det her, lad os prøve at regne på det. Og det gjorde vi så, og så kom vi op med øh, tal for mobiliteten på omkring 400. Det Mobiliteten er temperaturafhængig, så her kan I se nogle kurver, der viser, hvordan mobiliteten varierer som funktion af, af temperatur. Det passer jo egentlig meget godt med de 200. Øhm, silicium, som man, som man bruger i dag til kredsløbselementer, har en bedre mobilitet, men ikke særlig meget. Grafen er, er størrelsesordner bedre, men, øh, men grafen er også helt exceptionelt, som jeg startede med at sige. Øhm, så kom der, efter vi havde regnet det her ud, så kom der øh, et, et reply. Først kom der en comment, hvor der var nogen, der sagde, at det kan ikke passe, at mobiliteten i det her materiale er 200. Der, der, der må være sket en fejl. Og så gik de tilbage på EPFL og, og kiggede på deres device, de havde fået lavet her. Og ja, så kom de med et, et reply her, hvor de justerede deres tal fra 200 til 10. Og så stod vi der med vores beregninger, som også var publiceret. Og så passede pengene jo lige pludselig ikke længere. Og, og så gik der nogle år, og så kom der et nyt arbejde her, fra, øh, fra, James Horn på Columbia University, hvor han havde taget og lavet den samme type transistor med MOS2 igen, men han havde taget hele skittet og pakket ind i et andet todimensionelt materiale, der hedder bornitrid, som ligner grafen fuldstændig, men i stedet for kulstof, så er det bor- og nitrogenatomer, som sidder i det her lag. Og det materiale er helt anderledes. Det er en isolator, så det kan overhovedet ikke lede strøm. Men det er rigtig godt at pakke andre materialer ind i. På den måde så skærmer man materialet, det todimensionelle materiale for ilt og hvad der ellers måtte være i atmosfæren. Og det har de gjort. Her kan I se et fantastisk øh, mikroskopibillede, hvor man kan se MOS2. Det er nu ikke et enkelt lag, men det er tre lag, de har her. Og så har de ikke kontaktet det med guldelektroder, som de gjorde i det oprindelige artikel, men med nogle lag grafen. Grafen er jo elektrisk ledende, så nu bruger vi grafen som elektroder i stedet for i stedet for et, et konventionelt metal, og det hele er pakket ind i det her borne trid. Og det, de fandt, det var, at mobiliteten passede perfekt med de beregninger, vi havde lavet tre år tidligere. Så det her, det viser, at øh, to ting, øh, når man laver sådan nogle eksperimenter, så betyder, og det ved alle, der er inden for materialefysik, og mange andre øh, områder også, at kvaliteten af de materialer, man laver, betyder rigtig meget. Så hvis man har lavet MOS 2 med en masse defekter i, jamen, så har det nogle helt andre egenskaber end det rene MOS 2, som man selvfølgelig op gerne, gerne, gerne vil, vil, vil se på, og som er det, vi havde, vi havde regnet på. Men man kan altså pakke todimensionelle materialer ind i andre todimensionelle materialer, og på den måde få den her ønskede øh, høje kvalitet. I, I materialerne. Øhm, godt, så vil jeg sådan for at, at, at komme lidt videre, så bliver jeg nødt til at fortælle jer lidt om øhm, kvantemekanik. Og øhm, jeg vil gerne prøve at forklare jer lidt om, hvordan elektroniske energitilstande i materialer, de opstår, hvordan, hvad det er, der karakteriserer dem. Så fra gymnasiet, der kender I alle sammen atomer. Og I har sikkert også hørt, at elektroner er de her negativt lavede små partikler, der fiser rundt om den positive kerne i et atom. Og der er helt diskrete energiniveauer. Baner, det var jo, det var jo Niels Bohr, der forklarede det øh, for, for, for lidt mere end 100 år siden, at der er visse diskrete energiniveauer, som de her elektroner kan bevæge sig i. Og det er det, der er indikeret herude. Så det er energiniveauerne for elektronerne i et atom. Når man så begynder at sætte sådan nogle atomer sammen til et materiale, så sker der det, at de her forskellige øh, diskrete energiniveauer, de kobler med hinanden, og de laver det, der hedder bånd. Så i det her område, der har vi nu et kontinueret spektrum, så det er alle mulige energiniveauer imellem de her to, som vi kan have. Så er der et gab her i energi, øh, hvor der ikke findes nogen energiniveauer. Okay, så det er et forbudt område i energi for elektroner at bevæge sig der. Og så er der her også et stort gab i energi, og så er der hernede øh, igen et kontinuum af energiniveauer, men det er meget, meget smalt. Okay. Øhm, når man så skal fylde elektroner ind i de her energiniveauer, så er der det, der hedder afbagprincippet, som siger, at grundtilstanden af et materiale, det får vi ved at putte elektroner i de her energiniveauer. Og der er to typer af elektroner. Der er dem, der drejer i den ene retning, og dem, der drejer i den anden retning. Og en af hver kan vi putte i hver energiniveau. Så vi starter altså fra med de laveste energiniveauer, og så fylder vi elektroner i indtil vi indtil materialet er neutralt. Det er klart for hver proton vi har i en atomkerne, så skal der en elektron til før det her det er neutralt. Og det her, det her det stopper så på et eller andet tidspunkt. Og spørgsmålet er så, når det stopper, når vi når, når materialet er neutralt, er det så sådan at nu er der et område, et et forbudt område i energi op til den første tilladte energitilstand. Hvis det er tilfældet, så har vi det, der hedder et bondgab, et stort bondgab, og det, det er den type materialer, vi kalder for en isolator. Det kan ikke lede strøm overhovedet. Hvis der er et, et lille bondgab her, så kalder vi det en halvleder. Er det faktisk muligt ved at øge temperaturen lidt at få termisk exciteret nogle elektroner op i de her tomme tilstande, og de elektroner kan så reagere på et elektrisk felt og bevæge sig rundt? Og så har vi lederne herover eller metallerne. Det er dem, hvor når materialet er neutralt, når vi altså har fået fyldt alle vores elektroner i energiniveauerne, så er der ikke noget gab op til det næste energiniveau. Så her er det meget nemt at flytte og eksitere elektronerne op til de næste tilstande, fordi der er tilstande overalt. Så derfor kan de her materialer lede strømmen. Hvis vi ser på todimensionelle materialer her, så, så er der bare fire her. Jeg har taget øh, grafen, øh, fosfor. Uh, MOS2 og, og bornitrid. Og her kan I se uh, nogle såkaldte bonddiagrammer, hvor, hvor her er bondgab, som er meget stort for, for, for bornitrid. Det er lidt mindre for MOS2, så det er en halvleder, lidt mindre igen for fosfor, så det er også en halvleder, og grafen er, er en leder. Så vi har altså hele spektret. Det her bondgab vil jeg gerne tale lidt mere om, fordi det er jo bondgabet, der bestemmer de elektroniske egenskaber af sådan et materiale her. Har vi at gøre med en. Et metal, en halvleder eller en isolator. Hvis vi kan tune det her båndgab på en eller anden måde, hvis vi kan styre, hvor stort det er, så har vi altså en mulighed for at tune de elektroniske egenskaber af vores materiale. Så det er noget af det, jeg øh, er meget interesseret i, at finde nogle strategier for at kunne ændre på de her energiniveauer i materialerne. Øhm, det her... Øh, Bondgab, som jeg har talt om, altså afstanden mellem den højst besatte tilstand til den næste, til den første ubesatte tilstand. Det er bondgabet i materialet. Det har også andre øh, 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 egenskaber og konsekvenser. Det er det, der bestemmer, hvilken farve materialet har, om det kan absorbere lys, hvilken type af lys det kan absorbere. Så her er et par eksempler øh, på, hvad det kunne være. Øh, en fotodetektor eller en solcelle, den virker jo ved, at man sender lys ind på den. Og så laver man en elektrisk strøm i materialet. For at man kan gøre det, så skal der være et båndgab som passer med energien af det lys der kommer ind. Så hvis man gerne vil have en fotodetektor, øh, der er sensitiv i et bestemt frekvensområde, så skal man have et materiale hvor båndgabet har en energi der matcher lige præcis med fotonen, med energien af de fotoner der er i i, uh, i det frekvensinterval, som materialet skal være følsomt i. Det kunne være det infrarøde område, det er meget lave energier, uh, det kunne være telekom-området, uh, eller det kunne det være det ultraviolette område. Hvis man vil lave en solcelle, så er det jo det samme princip. Man tager sollys ind. Det, der kommer fra solen, det har uh, en pig omkring det synlige område, som bekendt. Så der skal man altså have fat i et materiale, hvor båndgabet uh, har en størrelse, der svarer til der, hvor der er flest fotoner, der kommer fra solen. Okay? Man kan også vende den her om og sige, at vi vil gerne lave strøm om til lys. Så det er den omvendte proces, hvor man sender en strøm over, og så har man elektroner, der hopper fra de ubesatte tilstande. Fra den ene elektrode sender man elektroner ind i de ubesatte tilstande, ved den anden elektrode hiver man elektroner ud af de besatte tilstande, og så kan de her elektroner hoppe derned og sende lys ud. Det er en lysemitterende diode. Igen, farven på det lys, der bliver sendt ud, er fuldstændig givet ved størrelsen af båndgabet, fordi det vil være energien af de fotoner, der bliver sendt ud her. Øhm, her er sådan lidt øh, igen om, hvordan kan man så måle de her energiniveauer. Øhm, måden, man kan gøre det på, er, at man kan sende fotoner ind, som har en meget høj energi. Her kommer en foton ind, og der sidder en, en, en stakkels elektron der i en... Øhm, i en besat tilstand, og den elektron bliver så skudt ud af materialet. Det hedder fotoemissionsspektroskopi. Og så kan man måle på den måde energien af det her hul, der sidder tilbage. Øhm, og på den måde kan man få information om energien af de her øh, niveauer her. Bare lige for at vise, hvor godt vi kan gøre det her. Her er nogle beregninger. Hvis I kigger på den her kolonne, som er det bedste, vi kan gøre sammenlignet med eksperimenter, så siger de her tal måske ikke så meget, men det er en nøjagtighed, vi har, der svarer nogenlunde til variationen imellem forskellige eksperimenter. Så det er sådan set så godt, som det kan blive. Her er nogle eksempler på, hvordan man kan tage todimensionelle materialer, og ved så at strække i dem, man gør det på forskellige måder, så kan man ændre størrelsen af det her båndgab. Så det er en måde, vi har kontrol på. Vi kan strække materialet og ændre bondgabet på den måde. Man kan også stable de her lag oven på hinanden. Her kan I se bondstrukturen, og det er altså størrelsen af bondgabet der, for et enkelt lag MOS2. Hvis man stapler to oven på hinanden, så får man en helt anden bondstruktur. Så det er en anden måde, man kan tune de elektroniske energiniveauer på. Øhm, der er en, en tredje måde her, som vi har fundet på for nyligt, øhm, hvor man kan... Øhm, Tag et enkelt lag af grafen her, og så lægge sin halvleder øh, ovenpå. Og ved så at bruge en gate, så kan man justere, hvor mange elektroner der er i grafenlaget. Og det giver en screening øh, af elektronerne. De er jo lavet partikler. Øh, så så der, på den måde kan man ændre vekselvirkningen mellem elektronerne. Og det kan man faktisk også bruge til at tune båndgabet i, øh, i det her lag, MOS2, heroppe. Øhm, så er der noget her, som jeg lige vil hoppe hurtigt over. Den her slide vil jeg gerne vise jer, øh, for den synes jeg også er ret interessant. Det her er et absorptionsspektrum af to lag todimensionelle materialer. Så det er tungsten, disulfid og molybden, diselenid lagt oven på hinanden. Og ved at variere vinklen imellem de to lag her, så kan man ændre absorptionsspektret. I kan se, hvordan man går fra 1 grad og hele vejen op til 60 grader, og så er man tilbage, hvor man startede, når man har roteret med 60 grader. Så ligesom man kan tage to lag grafen og lave, og lave en superleder, hvis man, hvis man roterer dem med en grad, så kan man også også ved at styre rotationen imellem to todimensionelle materialer justere øh, båndgabet og altså den energi, som det absorberer øh, lyset ved. Lige her til allersidst vil jeg sige, at øh, en af de ting, som, som, som jeg er allermest stolt af i min forskning, som, som vi har lavet inden for de sidste par år, er, at vi har bygget en database øh, over todimensionelle materialer. Og Måden, vi har gjort det på, er, at vi har taget kendte todimensionelle krystalstrukturer, så det kunne være MOS2 eller grafen eller bornitrid, så har vi taget den struktur, og så har vi skiftet atomerne ud med alle mulige forskellige typer atomer fra det periodiske system. Og så laver vi et hypotetisk materiale i computeren. Og det er jo ikke sikkert, at det materiale er stabilt. Men det kan vi regne ud, om det er. Og hvis det er stabilt, så regner vi en række forskellige egenskaber for de her materialer ud. Jeg vil ikke komme nærmere ind på, men det er mekaniske egenskaber, kemiske egenskaber, elektroniske egenskaber. Og så lægger vi det ud i en database. Og den database er tilgængelig via nettet. Alle kan gå ind og søge på den. Og vi har i dag 4.000 todimensionelle materialer, som vi har den øh, er sagt fuldstændig mappet ud øh, ved, ved de her computerregninger. Øh, og så kan man sige, når man gør det her, altså der er jo en risiko for, at man laver en masse fuldstændig håbløse materialer, som aldrig nogensinde vil kunne realiseres. Øh, men som sagt, så har vi også mulighed for at gå ind og vurdere, hvad er stabiliteten af de her materialer, vi regner på, og den succesrate, som vi har er nogenlunde omkring 20 procent. Så vi, vi, laver jo heller ikke fuldstændig vanvittige substitutioner. Vi tager ikke et guldatom, øh, som vi ved, vi har et, vi har et, et stabilt todimensionelt materiale, for eksempel MOS2, så tager vi ikke molybden og erstatter med, øh, med, med, neon, øh, fordi vi ved, at de to atomer har vidt forskellige kemiske egenskaber. Så vi substituerer kun atomer, der, der, der skulle have nogenlunde samme egenskaber. Så vi har altså en succesrate på 20 og det betyder, at vi ud af de 4.000 materialer, vi har regnet på, vil der være øh, 800 stabile materialer, som potentielt set kan syntetiseres. Øh, og baseret på den database, så har vi en række projekter kørende her, hvor vi nu kigger på øh, interessante todimensionelle halvledere med høj mobilitet til transistorer. Er der nye todimensionelle øh, færgemagneter, som vi kunne bruge i harddiske? Og øhm, andre steder er der øh, todimensionelle materialer, der er rigtig gode til at absorbere sollys, og derfor vil vi kunne finde anvendelse i øh, solceller, ultratønde solceller, der vil være fleksible øhm, videre. Og med det, ultrakort, todimensionelle materialer, for mig i hvert fald en fascinerende øh, klasse af materialer, som øh, jeg ser det som en, en, en legeplads, hvor vi kan forstå, hvordan vi kan tune de elektroniske egenskaber, hvordan vi kan styre elektroner helt ned på det atomare niveau. Øh, for en vision her, øh, kan vi stable tredimensionelle materialer og lave nye designermaterialer. Øh, og de beregninger, vi laver, kommer jeg også omkring. Det er en måde, som, hvorpå vi kan få forståelse på det atomare niveau, øh, og også give nogle praktiske guidelines for eksperimentalisterne, øh, når vi skal lave rationelt design af nye materialer. Og de folk, der har bidraget til forskning, vil jeg gerne sige tak til, og dem, der har øh, givet penge til forskning. Og tak for opmærksomheden.